Ser hun og ser reaktionen og ser afgrænsningen og ser terrænet se hende. Dette er søring og spænding. Se hende, søring. Se hende af sig selv. Tomheden selv anden og selv anden afsløringen og derpå selvafsløringen. Lige fra begyndelsen til udgangspunktet har det hele været lidt af en gentagelse. Udover gentagelse kan sørges af skatning og helt af sig selv i påskud til udgangspunktet. Og dog, wow, og foden til kærtegnet. Hvis hånden er lige han, så er kærtegnet lige så meget, og så er handlingen han lige i dag. Dette på måde. Meget forsigtigt var Armand, Armand op ad trappen. Og jeg ser hele bevægelsen for ham. Og er nøjet klar over fortællingens struktur, og at bevægelsen tilbage er afskåret, så mindre bevægelsen tilbage er selve strukturen. Det, som kan lide til, er større interesse for sagen, som er ganske givet voksne bunke af folk, som hele tiden afklæder sig, og som derfor aldrig kan betragtes som andet i morsom og for sagen uinteressant museumsgenstand. Og kan man roligt samvittighed røbe med det hele? Husk dig uden til den første 12 år. Måske kommer også den dag, hvor bollet betakker sig for en god historie. Opsiden med symboler nede loven. En givende tvangsindlæggelse til håndens fortælling. En genkendelsesskrift af sig selv baglæns gennem fortolkningen. Og ser. Og ser billederne. Og ser billederne ser. Og udtrykket møder modudtryk. Og ord møder randvige suflører. Og blodet blæser rundt i metallet. Og metallet oplever for første gang sig selv som indfrede. Hertil fortællingen. Hertil bronzen. Hertil spejlet. Hertil symbolerne. Hertil skuen og fremkomsten. Hertil tankerne. Objektet forbinder munden, nedtællingen og stikkinger i ovnen. Øjnene indbyder til markering. Skriftens forbyttede øl, udtrykkes frie fald, stuens afhængte lager, flodernes udmeldelser, handlingens fortrolige seere, præsentationens handling, genopstandelser, danserens indbyggede scener, hjernens fællesskaber, kubinens klok, fosforets salon.
Okay.
I'm going to go to the hospital.
Oh.
traffic. Poets peel away the masks, see terrifying skulls of reality. Unshaven, cannot run, cannot hide. Poets read the part of themselves. Poets preset the other timer and swim down the day's third video with the fifth vodka. Poets are washed in salt and tears as the same big kid who shrugged their glasses tears off their teddy bear's head. Poets walk into offices, write down life stories on forms, and then their dreams laughed at by small men behind small desks. Poets mingle with noisy parties, sit in silence during laughter, throwing name, puncture their leg for another empty trip to ecstasy. Poets shut. Poets shake their head at the world, are tossed epileptically on the ground when the world shakes at them in taunting mirth. Maybe might, whatever, maybe, thank you.
because I'm not sure how we need to. So, and big letters. Yes. Thank you.
have a dominion.